Velkommen alle sammen. Ja, vi skal jo snakke S2, og vi skal snakke NIS2. Og vi skal snakke om de krav, som I skal indfri, og de krav, som vi skal indfri. Vi skal snakke om, hvordan man vedligeholder det, og hvordan man sikrer, at man bliver ved med at kan forblive compliant. Det er jo ikke et statisk billede. Der vil komme nye krav løbende. Skruen vil nok blive strammet. Og vi prøver at kigge på, hvad det er, vi har lavet. Altså det fokus i dag, det er meget på helt konkrete ting. Hvad er det, vi har lavet i S2, som kan hjælpe jer med jeres NIS2 understøttelse. Inden vi lige kaster os i det, så vil jeg godt lige vise den her. Og vi ved det jo godt, jeg tænker alle, der er her i dag, kender os og sådan noget. Og vi er jo ret store med Phronomatic Group, og jeg gider ikke gå i detaljer med det. Det er ikke så vigtigt. Vi er lidt ud over hele verden, og derfor er der mange forskellige krav, vi bliver ramt af rundt omkring. Vi laver andre ting, som også er kritisk infrastruktur. Fødevare er også kritisk. Der er nuancer af kravene, afhængig af brancherne. Men kvæg vores størrelse, så har vi et særligt fokus på at ramme plet i de forskellige brancher, kan man sige. Vi er jo en del af noget større, og hvis man ser Phronomatic som en del af Fortify, Foodtech, og så ovenover det, der har vi KKR, det er nok verdens største kapitalfond. Og det, der er vigtigt at påpege her, det er, at selvom kravene ikke kom fra vores kunder om, at vi skal tilpasse os og hjælpe dem, så kommer kravene faktisk op fra. KKR, de presser hårdt på, vi skal understøtte kunderne. Og det er et krav, de har, at de vil ikke have virksomheder under i deres paraply, som ikke arbejder med sikkerhed på et højt plan. Så vi har faktisk nogle checkskemaer, nogle lister og sådan noget, vi har fået stukket i hænderne ret tidligt, som vi arbejder med. Så vi får lidt kravene fra alle sider, kan man sige, og har selvfølgelig også selv et mega fokus på at sikre, at der ikke kommer nogen bad guys ind nogen steder i vores systemer, og at vores systemer er sikre. Men dagens agenda, den ser ud, som den gjorde i indkaldelsen til jer også, med en introduktion til beredskab og NIS2. Det vil Kasper hjælpe med. Og så er der nogle nye sikkerhedsfeatures i S2. Det løber jeg igennem. Det vil fylde størstedelen, tror jeg. Så har vi noget ødrift og hybridarkitektur i umiddelbart forlængelse. Og så kommer Kasper på banen igen med noget snak om noget SOC. Og så til sidst skal vi kigge på, om der er nogle S2-moduler, som vi kan konfigurere til at bidrage til compliance. Og I skal bare stille spørgsmål undervejs. Og jeg regner med, Kasper, eller Rasmus, at du lige hjælper med at holde øje og få afbrudt med spørgsmålene, hvis der er. Yes, selvfølgelig. Super. Yes. Kasper, Yes. Hop du bare en tak videre, Jonas. Det gør jeg. Og godmorgen til alle sammen. Beklager, jeg har lidt bøvl med teknikken, derfor har jeg ikke kamera på i dag, men jeg tænker, det går. Det er slidesene, det er dem, der er vigtige at fokus på i dag. Lige kort omkring beredskab og NIS2. Det er jo sådan, i energisektoren, der kommer der jo den her øgede beredskabslovgivning, som nogle af jer i hvert fald kommer til at stifte bekendtskab med. Og så er der NIS2-delen, som jeg tror i hvert fald de fleste af jer kommer til at stifte bekendtskab med. Det er sådan i dag, der er der kommet noget skriv på de her nye lovgivninger, der er kommet i høring, hvor man kan sige, at senest her er i hvert fald rent vand og spildevand, hvor det er sådan, at man har gået ind og kigget på, hvem det er, som er omfattet. Der er kommet lidt klarhed over det, i hvert fald til oplæg. Der er det sådan, at hvis vi kigger på rent vandsforsyninger, jamen, så er man over 200.000 kubikmeter årligt debiteret til slutbrugeren, jamen, så bliver man egentlig omfattet af NIS2 som en vigtig enhed. Pumper man over 800.000 kubikmeter ud, så bliver man set som en væsentlig enhed i samfundet, og så får man så noget øget tilsynskrav i forhold til NIS2, som det er lagt ud lige nu. Det er også sådan, at man er mellemstor eller stor virksomhed, jamen, så bliver man også omfattet, og så er der den her CER-lovgivning, som går ind og definerer, hvilke
virksomheder er samfundskritiske, og er man listet op i CR, jamen så er man faktisk også omfattet af NIS2-direktivet. Grundlæggende så er det Miljøstyrelsen, som fastsætter reglerne, og det er sådan, at man kan sige, ligger man uden for nogle af de her områder, så kan man godt blive taget i betragtning. Ligger man for eksempel under 200.000, men man er et samfundskritisk område, så kan Miljøstyrelsen faktisk gå ind og sige, at den pågældende vandforsyning i det her tilfælde, at de bliver omfattet af NIS2-direktivet, muligvis som vigtig enhed. Så i bund og grund, så har Miljøstyrelsen egentlig muligheden for at kan differentiere, hvor virksomhederne kommer til at blive placeret. CR-direktivet, det træder først i kraft i 26. Der bliver det defineret, hvem det er, som er indeholdt i den. Kigger vi på spildevandssektoren, jamen er man en del af vandsektorloven, så bliver man omfattet. Og der træder det her beredskab, det træder i kraft fra den 1.1. Jeg tror, det her det er en skrivebøf, en Ctrl-C, Ctrl-V, skulle jeg til at sige, fordi det er kun energi og fjernvarme, hvor den her øgede beredskabslovgivning, den træder i kraft. Der er ingen tvivl om, at rent vand og spildevand også skal arbejde med beredskab, ifølge med NIS2. Er man en mellemstor eller stor virksomhed i spildevand, jamen så bliver man også omfattet, og igen er der det her CR-lovgivning, som også går ind og definerer, om man er omfattet eller ej. Igen er det også Miljøstyrelsen, som kommer til at arbejde med spildevandsområdet med NIS2. Så har vi energi og fjernvarme. Der kan man sige, at de ligger inde under Energistyrelsen, og Energistyrelsen de er lidt længere fremme i skoene i forhold til at de også har haft NIS-direktivet oprindeligt i energisektoren, som flere af dem egentlig har været underlagt indtil nu. Så derfor er Energistyrelsen lidt længere fremme, og der er flere, virksomheder inde under Miljøstyrelsen, som har spurgt, om det var muligt, om de kunne komme over under Energistyrelsen, når det galt NIS2, fordi de rent faktisk var ret langt fremme. Og det man kan sige, fjernvarmesektoren og energisektoren, de arbejder på, det er at inddele de her fjernvarmeselskaber ind under flere niveauer, hvor man kigger både på udpumpet mængde varme, men også man kigger på produceret energi. Så der er der nogle muligheder for at blive inddelt i flere niveauer. Man kan sige, at den mindste kategori, der skal man pumpe, så at sige, over 50 terajoule og op til 700 terajoule, så er man omfattet af level 1, som det ser ud nu i den her beredskabslovgivning. Er man omfattet af level 2, så bliver man også omfattet af NIS2-direktivet. Så der er lidt omkring med, hvad størrelse man har, og har man kritiske virksomheder, samfundskritiske virksomheder i sit område, så kan man også blive flyttet et niveau op, og så får man nogle øgede krav. Vores anbefalinger, som man kan sige, I kan gå i gang med lige nu, det er at forholde jer til at forlade en analyse og forholde jer teknisk til den, og så forlade nogle implementeringer, som står på mål for nogle af de minimumskrav, vi kender i direktiverne på nuværende tidspunkt. Det vi har ude nu i høring, jamen det er ikke fordi, der er noget der afviger sig i forhold til minimumsdirektiverne, når vi snakker teknisk implementering. Så derfor så er der mange ting, man godt kan gå i gang med nu. Forlade en risikovurdering. Det er sådan, at både beredskab og NIS2, det læner sig op af den her risikovurdering og risikobaseret tilgang til sine systemer. Forlade beredskabsplanen, det siger lidt sig selv. Det er en god idé at have den. Få kigget på leverandørstyring. Det er trods alt nogle af jeres mest kritiske aktiver, så at sige. Det er de leverandører, som tilgår jeres systemer dagligt. Og ellers så er der så nogle opfølgende politikker og procedurer, vi så vil anbefale, man dykker ned i. Men det kan vi tage, hvis det er noget, der er aktuelt for jer. Det var en kort indflyvning til beredskab og NIS2, og nogen, der har nogle spørgsmål til de områder. Det ser umiddelbart ikke sådan ud. Godt. Kommer I tanke om nogen, så stopper I dem bare, så drøner vi tilbage og kigger på dem. Yes, jamen jeg vil prøve at kigge på de nye sikkerhedsfeatures, vi har fået i S2 over de sidste år. Der har jo været voldsomt fokus på sikkerhed, så vi har måttet gøre noget også. Måden vi præsenterer det her på, det er egentlig, at vi prøve at bygge en Purdue-model op, og så placere softwarekomponenterne i den. Så vi har et overblik over, hvad er det for nogle bestanddele, vi arbejder med, og det er ret massivt. Vi kender alle sammen vores instrumenter og vores maskiner, som ligger nede i level 0 på Purdue-modellen. Og så har vi så vores PLC'er i level 1, vores kontrollag, og så kommer så vores supervisory lag med, hvor S2 typisk er placeret. Og allerede her, jamen, der har vi jo nogle pile i spil.
Vi kan se, at der er en intern pil for vores on-premise gateway til vores S2 webserver, og der er nogle pile ned til PLC'er med noget kommunikation med PLC'erne med noget scanning af PLC'er eller nogle events fra PLC'er. Og der allerede der har vi jo den første switch ind at ligge, som der sikkert er nogle regler i. Og allerede her, så kan man sige, at så er der nogle ting, man skal tage højde for. Oven på det, der har man så operationslaget level 3, og der er vi så i gang med udviklingen af, som mange nok ved, S2 Next, som er en omskrivning af et nyt modul, som kan varetage det, som i dag hedder GraphView hernede, altså en helt ny præsentationsplatform. Men den er der intens sikkerhed i helt fra starten af. Den er faktisk, en del af koden er faktisk fuldstændig omskrevet, fordi netop på grund af sikkerhed, når man arbejder med de her .NET-applikationer, så er der en hel masse ting, man skal tage højde for. Vi har vores database også til at ligge, og der er jo selvfølgelig noget kommunikation på tværs af de to lag, så der har vi nogle pile igen, vi skal på en eller anden måde prøve at forholde os til. Nogle gange så ligger, det kommer lidt an på, hvordan man laver sin installation, så det ligger nede i level 2-laget, de her ting her. Men det til sammen, det er det, vi kalder for OT-laget, altså operationel teknologi, vi har til at ligge. Det er det, vi prøver at isolere. Så derfor så har man ligesom puttet den her level 3,5 ind, som er vores DMZ-zone. Det er der, hvor kommunikationen foregår igennem. Og måske til eller fra noget IT Enterprise lag op i level 4. Og der igen, så er der jo firewall-regler, og det skal ikke være en rundtur i netværk. Det er der sikkert mange derude, der er meget bedre til, end jeg er alligevel. Men vi skal prøve at placere de her softwarekomponenter. Og vi har jo ud over S2, som kan køre på remote desktop, inden det er jo nok det, de fleste de gør, så er der jo rigtig mange, som også har nogle VPN-klienter ind. Og ja, det er på godt og ondt med det her VPN, fordi man kan gøre det rigtigt, og man kan gøre det forkert. Og der vil jeg da godt lige rejse flaget og sige, at der skal det være fokus på de her client VPNs, for at man ikke får lavet noget snavs. Gør man det rigtigt, så kan det blive rigtig fint. Men nu har jeg sat den ind her. Det kunne godt være et andet sted, man faktisk havde sine VPN-koncentrater til hvor man connecter. Men derudover så har vi vores S2-app, og der har vi noget kommunikation, der foregår ud fra OC-netværket. Det er i hvert fald initialiseret ud til vores Phronetic Cloud Gateway. Og så har vi vores S2-app til at lægge op og snakke den anden vej ned igennem. Og det gør jo, at de er adskilte. Det vil sige, at S2-appen kender ikke S2, og S2 kender ikke S2-appen, men de kender begge to en fællesnævner, som er vores Phronetic Cloud Gateway herude. Så kunne man jo forestille sig, at man også har en site til at ligge et eller andet sted, hvor man måske også kører en remote desktop udefra. Det er jo sådan en eller anden det kunne være et lille kontor et sted eller et eller andet, hvor man så laver en site-to-site VPN ud. Det kunne også være, at man har noget PLC-kommunikation, der kører over nogle VPN'er. Og så har vi så også nogle sites, hvor der faktisk er udstyr ude, hvor det egentlig er et helt komplet site. Og hvis det er en meget vigtig site, jamen så har man så også den her S2 standby server, som mange af jer måske har hørt om, og som vi kommer lidt ind på her senere igen, hvordan det egentlig virker med den. Men det giver også noget ekstra sikkerhed, hvis man skulle blive ramt på den ene lokation, jamen så kan man køre videre over på den anden lokation. Og til sidst så har vi så også muligheden for, at S2-appen rent faktisk kunne ligge og køre inde på lokalnetværket, uden at den snakker ud gennem internettet. Og ja. Så der er rimelig mange måder at sætte det her op på. Først vi skal snakke om, som er kommet, det er two-factor authentication. Og det er jo så her, hvor man tegner et fingeraftryk som logo, fordi det er jo det, man kender, det her med, at der er et eller andet, man lige skal godkende, inden man kan logge ind. Man bruger sit brugernavn, man bruger sit password, og så kan man skal man ligesom validere sig med en eller anden ekstra ting. Vi bruger det, der hedder TOTP, for dem, der gerne lige vil have de tekniske detaljer på det. Det er sådan en time-based one-time password, hvor man, når man logger ind i S2 eller på appen, så vil man blive præsenteret første gang for en QR-kode, som man skal scanne med sin telefon, og så gemmer den en secret, hedder det, nede på telefonen. Og derefter, så skal man faktisk have sin telefon frem, fordi når man så prøver at logge ind, så I kender den godt, det er den her, der tæller ned. Så står der en eller anden kode på telefonen, en eller anden 6-cifret kode. Man kan bruge Microsoft Authenticator-appen. Det er den, vi anbefaler folk at bruge.
Og så det vil altså sige, nu er det ikke nok, at man har sit brugernavn og sit password. Man skal faktisk også have den her telefon for at kunne gøre det. Og så kan man så selv indstille i S2, hvor ofte man kræver, det er jo så op til jer, hvor ofte man kræver, at brugeren skal have genereret en ny secret, hvor ofte at den her QR-kode skal scannes igen. Det kunne være hver 30. dag, det kunne være hver dag. Altså, det bliver man nok træt af. Men det må man jo ligesom justere der, om man synes, at hvad der er rimeligt. Det smarte ved det er jo så, at du kan ikke længere bare give dit brugernavn og adgangskode til en eller anden kammerat, og så kan han bruge den. Fordi han har ikke din telefon, så det vil faktisk ikke virke. Så det giver det her ekstra lag af sikkerhed. Og det, der også er rigtig smart, det er, at vi kan isolere det her. Der er ikke... jeg kan lige prøve at slide det en gang her. Se, der hvor det placerer sig, det er jo selvfølgelig herude på appen og på remote desktop, hvor man lige bliver spurgt, og hvor man skal validere sig med telefonen derude. Men det, der også er rigtig smart, det er, at den skal faktisk ikke ud forbi internettet. Der er ikke noget sted, hvor man skal ud og spørge noget ude på internettet. Det kan køre 100% lokalt med TOTP, så det er en rigtig god udgave af Two-Factor Authentication, som Microsoft bruger den i flæng, og statens IT bruger den, og den er sikker efter alle kunstens regler, hvis det er gjort rigtigt. Så det kan I så glæde jer til, der kommer. Der er nok også nogen, der allerede irriterer sig, fordi man ved, at det kommer til at kræve lidt ekstra, når man skal logge ind. Men det er jo sådan, det er med det. Det kommer vi ikke udenom. Så Two-Factor Authentication. En stor ting, tror jeg, for mange. Encryption. Jamen det med kryptering, det har vi haft fuld fokus på, fordi selvom vi altid har været gode til at kryptere vores VPN-forbindelser, så alt det interne kommunikation, det skal vi faktisk også have styr på. Og der er vi kommet hele vejen rundt. Jeg tror, at vi er ved at være fuldstændig lukket nu, at alt er krypteret. Det vil sige, at de interne forbindelser S2 Next, no need to say, den er bygget omkring sikkerhed. Men også kommunikationen fra vores S2 til vores database. Jamen, vi kan køre fuld kryptering med certifikater. Alt er lavet, alt ligger klar i S2 til at gøre det. Det er bare et spørgsmål om at tage det i brug. Og der er så nogle kunder, der siger, at det er ikke nødvendigt. Hvis folk allerede er herinde, så er der alt muligt andet ballade, de i forvejen kan lave. Det tror jeg måske ikke er den helt rigtige måde at se det på. Jeg vil faktisk anbefale at gå på at få det i brug. Begynde at presse på for at få kryptering på alle forbindelser. Også til mellem databasen og S2. Det giver en ekstra sikkerhed for, at ens database ikke kan blive kompromitteret. Vores on-premise gateway, det er bygget i nyere tid. Der er indbygget sikkerhed på højt niveau der. Det er jo HTTPS og med mulighed for brug af kryptering. Og det samme gælder jo ud, og det samme gælder hele vejen igennem med vores app. Der er kryptering på hele vejen. Så det bør også være sikkert. De her VPN'er, det har jo altid været krypteret. Det er faktisk ikke en nyhed her, men det er bare for at sætte det på, så man er tryg på det. Vores remote desktop er krypteret. Der er i hvert fald mulighed for det, men det er jo mere en Microsoft-ting. Og og man kan også kryptere forbindelsen mellem to sites, der snakker PLC, og noget, det kan vi jo ikke holde for, hvad det er for noget udstyr, I bruger, kan som endt også snakke krypteret med certifikater fra PLC til PLC. Så, Og så har vi så driverne, der kan krypteres, hvor vi har forberedt S2 for kryptering i et lag, der simpelthen ligger og arbejder med sikkerhed. Det vil sige, kommer der nye driver til, hvor det ikke er understøttet, så er det klar i S2 til at blive taget i brug. Så kan det kræve noget adapt til det specifikke udstyr, eller den specifikke driver. Men der er i hvert fald forberedt for kryptering. Så vi er ved at være rundt. Jeg kan faktisk ikke komme i tanke om mere, vi mangler at kryptere. Der er ret meget kryptering på. Ja, det fortsætter. Så har vi vores brugerstyring. Og der må vi nok bare erkende, at vi ikke helt har været gode nok. Men det får vi styr på nu. Vi har haft administratorbrugere i S2, som har været godt nok har det skiftet passwordet, men det har været lidt for forudsigeligt den måde, vi har gjort det på. Med passwordet og styrken af passwords i S2 har der ikke været noget til at sikre styrken. Altså der har ikke været nogen mekanisme til at sikre styrken, hvor man kan opstille krav for password-styrken. Det kommer der nu. Fuld blæs på det. Det kan man justere, som man vil. Det betyder også, at en vigtig anden ting, det er, at der ikke er nogen steder i systemet nu, hvor der ligger ukrypteret password, hverken i databaser
konfigurationsfiler eller logfiler. Alle steder, hvor de er persisteret, der ligger det krypteret. Skulle der være en, der får fat i den her lange krypterede udgave af et password, så kan man ikke bare tage en copy-paste af det og prøve at sætte det ind og komme til at logge på. Ja, så det vil også komme med to-factor authentication, men vi skal have begge dele med. Og det her, det er altså, vi har været rundt overalt for at tjekke, og der er ikke flere steder, hvor der ligger ukrypterede passwords i databasen. Og så har vi fjernet det her default. Den her default administrator er fjernet. Nu kræver det login også fra administratorerne af S2, eller os, der kommer ind fra Fortmatic, kræver det, at jeg skal have åbnet Bitwarden, og jeg skal igennem et fuld kontrol på vores interne Bitwarden, for at jeg kan få fat i et password, der kan bruges direkte på administratorbrugeren på S2. Det har været bøvl, men det er nødvendigt. Vi kan ikke have det andet der. Og så muligheden for et stærk password policy, som I kan udrulle. Og det er jo lidt kedeligt at tegne det ind i et diagram, men det er jo i kernen af S2, at det foregår, at vi har fået stærk brugerstyring på, som kommer her med næste udgivelse af S2 lige om lidt. Code review, ja, og det er jo der, hvor det bliver lidt noget nørderi, men vores kode skal jo være sikker. Og man kan sige, er den ikke det? Jo, vi har altid gjort alt, hvad vi synes, vi skulle for at gøre vores kode sikker. Men der findes jo systemer til det i dag, som vi har taget i brug. Vi bruger det, der hedder GitHub, og der har de simpelthen systemer, der tjekker, hvad er det for nogle datapakker, vi bruger. For det er jo ikke nogen hemmelighed, at når man laver software, så skriver man ikke alt koden selv. Det er der simpelthen ingen, der gør. Fordi man kan tage brug af andre softwarepakker. Og hvis nu, at der er en... det svarer lidt til jer, og så underleverandør også. Altså, hvis vi har hul i noget af vores, så er der også hul i jeres sikkerhed. På samme måde er det med det her kode her. Hvis vi har gjort brug af en pakke fra en, kan man kalde det, en softwareleverandør, som har et hul i deres kode, jamen så får vi det med ind i vores. Så derfor så har man lavet det her. Det er det, der hedder SBOM, hvor man egentlig stiller krav til, at man skal kunne dokumentere sin kode. Og det kan det her modul så gøre til GitHub, som vi har taget i brug. Så det hedder Software Bill of Material. I virkeligheden så er det egentlig bare en leverandørkæde af software, som sikrer, at den kode, som vi arbejder med, er udviklet efter alle kunstens forskrifter. Så det er nogle ret gode tiltag, og det er jo den her SBOM, det er jo lidt ud over det hele, for vi har jo kode til at køre overalt. Det er rigtig, rigtig meget kode, rigtig mange. Jeg tror faktisk, jeg ved ikke om det er millioner linjer i alt, men det er rigtig meget kode, som skal tjekkes og kontrolleres, og det skal det jo løbende, og det bliver det løbende. Så det er jo sådan set det, der er kommet, og det, der kommer her i den nye udgave af S2, det er to-faktor authentication, kryptering af alle forbindelser, styrket brugerstyring og password, og så noget code review for med noget SBOM. Så det var sådan set det lige på, hvad der kommer i S2. Så vender vi lige tilbage til et par ting mere. SOC, også kaldt, hvad skal man sige, forkortelsen er jo Security Operations Center. Det kan være, at nogle af jer har været med på vores webinar et par måneder tilbage. Men ja, det er lidt en gentagelse af webinaret, men lad os prøve at gå ind i det, Jonas. Prøv at gå til næste slide. Det vi har fokus på her, det er, hvad Security Operations Center, hvad det er, og hvad det bidrager med, også i forhold til de lovgivninger, som man bliver ramt af i forhold til NIS2, og også beredskab. Security Operations Center i sig selv, det er ikke noget, det er ikke en softwarepakke, det er ikke en kontrolboks eller noget, man bare lige går ud og implementerer, og så kører det bare. Security Operations Center er et specialiseret team, som sidder med nogle kompetencer inden for overvågning af netværk og systemer i særdeleshed. Og man kan sige, det vi har fokus på, det er produktionssiden, så det vil sige, det er OT-specialister, som vi har egentlig sat sammen i det her Security Operations Center i dag. De sidder og overvåger netværkstrafikken, de sidder og overvåger logs,
det er jo sådan, hver gang vi klikker på PC'en eller et eller andet system kører, så genererer den jo en linje, og de her linjer gemmer vi så i nogle logfiler, og det er jo nogle af dem, der bliver stillet krav om i NIS2, at man får sat op i system, således at man kan, hvis der sker en hændelse, så kan man gå ind i de her logs og finde ud af, hvad der egentlig er sket. Er man blevet ramt af ransomware for eksempel eller andet, så kan man gå ind og finde ud af, hvor har de her personer bevæget sig hen, og hvad der egentlig er sket. Og på baggrund af det, så kan man så gøre noget. De sidder selvfølgelig også og overvåger, sker der noget aktivt, er der noget, der bevæger sig, så skal man respondere på det. Så der er noget med det her hændelser, at de kan respondere på det igennem nogle processer. De sidder selvfølgelig også og overvåger trusler i markedet og sårbarheder, der kommer på enheder, komponenter og produkter, men også sårbarheder, man ser udnyttet. Dem sidder de selvfølgelig også og overvåger og tager bestik af, er der nogle af dem i de miljøer, som de opererer i. Og så rapporterer de selvfølgelig også løbende på de miljøer, som de sidder og overvåger. Hvad er det egentlig, der sker, således at man har muligheden for at kan bruge det til bestyrelsen eller til ledelsen, som de så kan træffe beslutninger ovenpå. Så man siger, bund og grund, så er en Security Operations Center egentlig med til at overholde lovgivninger inden for NIS2, men der er også beredskabslovgivninger, og så aligner den jo med nogle af kravene i 27.000 og 62.443. Yes. Jeg ved ikke, om Mats han fik hans spørgsmål igennem. Skal vi tage den senere, eller skal vi lige få den afklaret? Vi kan bare få den afklaret nu, Jonas. I forhold til Esbom, huller i koden er en udfordring med tilgængelig til tredjepartspakker on demand af en anden. Kan alle niveauer køre 100% uden adgang til internettet? Du er muted. Ja, jeg tror, jeg er med, Mats. Ja, det kan det. Altså, vi har ikke nogen pakker, der ligger eksternt. Det er alt, hvad vi laver, kan køre localhost, hvis man kan sige det sådan, uden kommunikation udadtil. Det eneste, som ikke kan, det kan man så bare lade være at bruge, det er vores kortløsninger for nu. Vi har fokus på at gerne vil lave en localhost kortserver. Men det er selve den mekanisme, der henter kortdata, hvad enten man kører vores webmap, som er Google-baseret, eller den, man har i sin app, i sin S2-app. Det er klart, at hvis man flytter S2-appen ind på lokalnetværket, så vil den gerne ud og snakke eksternt. Men selve pakkerne, altså selve loadet af koden, det ligger lokalt det hele. Så selve klientdelen ligger lokalt det hele. Det er kun for at hente de her kortdata. Det er det eneste, jeg kan komme i tanke om. Det er det eneste, vi har lige nu, som vi skal ud og hente. Jeg håber, det var svar på spørgsmålet. Super. Det lyder det til. Der står modtaget forstået. Så hopper du bare en slide videre, Jonas. Yes. Yes, så det korte svar på, om SOC kan hjælpe på NIS2, det er kort og godt, det er ja. Man siger, hvis vi kigger lidt på NIST-frameworket omkring identificere og holde styr på sine assets, så er det jo sådan nogle ting, som en Security Operations Center gør igennem forskellige pakker og software. Der er nogen, der promoverer og sælger en løsning, hvor det er sådan, at de installerer en boks derude, men den boks indeholder også en masse forskellige software, som bruges til at opsamle det her data, og så har man lavet en portalløsning ovenpå. Det er stort set det samme, som vi gør. Vi driver det bare i vores Security Operations Center, hvor det er sådan, at vi har flere skærme og flere forskellige software, der holdes øje med, og så har vi et samlet system, som egentlig bruges til at respondere og komme med de her informationer på. Så det her med at identificere er nogle af de her ting i forhold til sin beredskabsplan, som er rigtig vigtigt, at man er i kontrol med sit netværk. Det er også noget af det, der kan bruges inde i sin risikovurdering og risikostyring. Det er, at man ligesom er i kontrol med, hvad er det, der sker. Så har vi hele beskyttelsesdelen. Man kan sige, den skulle jo gerne være en del af jeres design og jeres tekniske løsning, men også de systemer, som ligger og kører. Det kunne fx være antivirus, eller det kunne være jeres firewall, og nogle af de ting, som er implementeret der. Det er noget beskyttelsesdelen. Men det Security Operations Center går ind og gør, det er, at de overvåger de informationer, som de her systemer de genererer, og så kan de respondere på bagkant af det. Så er der hele detektionsfasen. Det er jo det, Security Operations Center jo egentlig også primært er. Det er jo, at de finder ud af, at der er noget unormalt, der foregår i netværket, så responderer de på det. Det kunne også være systemer, de overvåger services i forhold til det operationelle. Det tror jeg lige, vi kommer tilbage til på den næste slide. Men der er nogle ting i det, hvor de detekterer og så responderer på baggrund af det.
Har man en hændelse, jamen så er sokken også med til at kan gå ind og fortælle på baggrund af data, hvad er der sket, og hvordan er det, vi så kommer op og stå igen hurtigst muligt. Man kan sige, at den del i sig selv er jo sin beredskabsplan, men hvor det er sådan, at Security Operations Center, de kan være med til at komme med nogle informationer, som kan hjælpe med at sætte tingene i gang igen fornuftigt og på den rigtige måde. Næste slide. Vores SOC-løsning, for at snakke lidt om den, så er den jo OT-inspireret i forhold til de løsninger, som er i dag. De er meget IT-inspireret. Nu har Jonas været kort ind omkring Purdue-modellen, hvor man kan sige, at klassisk SOC-løsningerne, de opererer omkring level 3 og så op i level 4 og level 5, som er det her IT-lag, hvor det er sådan, de er rigtig dygtige, og de samler jo selvfølgelig informationer op på en stor del af tingene, når vi snakker IT-systemer og applikationer. Det er jo bare desværre sådan, at de her OT-applikationer, det er skræddersyet software, som ikke er out of the box, du bare kan installere, og derfor har de ikke muligheden for at kan lave deres systemer, sådan at de bare går ind og overvåger de her. Så det er skræddersyet opsætning i det her SOC-løsning, og noget af det, som vi egentlig gør. Som I kan se på billedet, så er det et billede af en af løsninger, vi har til at køre ud ved vores kunder, som vi har fået lov til at bruge ude i Vandfællesskabet Nordvestjylland, hvor vi har sat det her system op til at egentlig overvåge, hvad der sker derude. Cirka midt på siden, der er der nogle services, som kører i S2, som I kan se. De her services, hvis de ikke kører funktionelt, jamen så kører systemet faktisk ikke. Og så vil I ikke få alarmer ringet ud om natten, hvis det er sådan, at de ikke virker. Og hvis I ikke er på arbejde og bruger systemet, så vil I heller ikke finde ud af, at systemet ikke kører. Så det er sådan nogle ting, vores Security Operations Center, de også går ind og overvåger. En anden ting, som I kan se cirka midt på billedet, nu kan I se, at Jonas han fifler lidt rundt med musen. Hvis han går lige lidt til højre, så er der en graf, hvor den går lidt op og ned. Den er lidt takket. Det er et tjek på deres alarmmodem, kvalitetssikring af, at det også fungerer. Hver time bliver der sendt en validering til os på, at hele strengen virker. Det er både SIM-kort, det er alarmmodem, og det er servicen inde i S2, som vi kvalitetssikrer. Og så kvalitetssikrer vi vores system for tredjepart, at den også virker. Så det er egentlig måden, vi ligesom overvåger. De her ting, det er noget af det, som vi skræddersyr ind i den her løsning, fordi en ting er det sikkerhedsmæssige perspektiv, som IT-verden har meget fokus på også. En anden ting, når vi snakker produktion og drift og OT, jamen det er, at alle services, at de kører, det er tilgængeligheden af de systemer, I har. Det er mindst lige så vigtigt som hvad skal man sige, sikkerheden i det. Så hvis I kigger længere ned på siden, helt nederst på billedet der, så kan I se, at der er noget PLC-logning, og det er nogle ting, vi kan trække ud af PLC'erne. Det kan være, at der er en, der har forsøgt at logge ind, som ikke har fået adgang, så er det jo en ting, vi skal respondere på. Det kan være, at der er en, der har lavet en programændring, så har vi også den til at stå. Hvis det er sådan, der sker en programændring uden for normal arbejdstid, så kunne det faktisk godt være, at vi gerne vil have en alarm på vagten og respondere på det, fordi det kunne godt betyde, at der er nogen inde i netværket, som der ikke skulle være der. Så sådan nogle ting kan vi også begynde at trække ud, og det er tilbage til det her med logs, at vi begynder at samle det op for alle systemer. Vi laver noget struktur på det, sådan at vi kan respondere, men også vi kan bruge det til fejlsøgning i en hændelsesregi. Oppe i højre hjørne kan I også se, der har vi også status på backup-jobbet, som er kørt, at det har været succesfuldt. Det er sådan, at det backup-software, vi bruger, det kommer og kvitterer for, at det er kørt rigtigt, inden det bliver pakket ned. Og så noget, som vi så hjælper med, det er selvfølgelig også, at vi en gang om året for eksempel kunne gå ind og hjælpe med at spænde de her backups op i et virtuelt miljø, og så se, at alle systemerne de kommer op og kører. Ikke at vi sætter dem i drift, men se, at vi kan rulle backup ind fra vores tape-backup, som i det her tilfælde er Vandfællesskabet en del af, at vi får den her tape-backup, vi kan spole det ind, og så rent faktisk få det driftmiljø. Så det er sådan nogle ting, vi sidder og opererer med i vores SOC-løsning. Vi har 24/7 alarmering på løsningen, men der sidder nogen i dagtimerne og holder øje med de her informationer, som bliver samlet op og responderer på dem. Hver kvartal, så sender vi en rapportering, hvis det er noget, man har ønsker om, så sender vi en rapportering på det, der er kørt i systemerne. Yes. Næste slide, Jonas. Tilbage til nogle af de ting, som det er, vi samler op. Jamen, det er jo igen de her IT-informationer, som I kan se, firewall, operativsystemer, switcher, router osv. Det er nogle af de ting, som klassisk IT-SOC også samler op. Der, hvor det er, vi differentierer os i markedet, det er, når vi begynder at snakke PLC'er, vi snakker frekvensomformer i fremtiden, hvor det her det bliver slået til, at vi kan begynde at samle de her informationer op. Det kunne være ventiler, og så var jeg omkring det her med alarmmoduler og services. De her informationer samler vi så i en platform, hvor det er sådan, at vi har en database, vi selvfølgelig gemmer, sådan at vi kan finde tilbage, hvis der skulle ske en hændelse, og så kan vi samle, bruge dataene
til hændelsen og komme tilbage igen. Så det er sådan set måden, vi opererer på i vores SOC-løsning. Prøv at tage den næste slide, Jonas. Jeg tror, det er den sidste. Yes, det er bare lige for at give jer et visuelt overblik over, hvor det er for nogle niveauer, det er, vi kommer til at samle information op på, hvor man kan sige, klassisk IT, de stopper der omkring level 3, der opererer de ikke længere ned. Det kan være, at de har nogle klienter med, nogle Windows-klienter, der står ude i produktionen, de har dem med, men ellers så vil det typisk være på serverlaget, og det vil være på infrastrukturen, altså server-switches, som de tager sig af. Det kan også være, at der er noget endpoint protection, altså antivirus, som der de understøtter, men det skal være en speciel software, i hvert fald det, som vi kender til, før det er sådan, at de vil trække den ind, for at de har standardiseret deres SOC-løsning. Der er vi lidt anderledes, og der har vi skræddersyet løsningen, og måden vi tilgår det på, det er, at vi efter medgået tid egentlig implementerer den her løsning på baggrund af det setup, I har individuelt, og så får vi skabt den værdi, som skal til, for at I kan overholde lovgivningerne. Yes. Nogle spørgsmål til beredskab og SOC? Nej. Så hopper vi videre, Jonas. Yes, og jeg skal prøve at komme hurtigt hen over den her. Vi skal snakke lidt om den her ø-drift-funktionalitet, vi har fået, og den her hybridarkitektur, den kan give, hvor man ikke bare har en centraliseret server et sted. Så det er altså en arkitektur, som vi også har arbejdet på stadigvæk. Så vi forbedrer stadig på den her løsning, der kommer nyt til. Men vi har noget tid nu, kun til helt grundlæggende. Og det vil jeg godt lige prøve at skildre, hvad det er. Ganske hurtigt. De fleste af jer har nok set det. Men vores S2 standby server er en server, som adskiller sig fra den normale. Det her det er den normale. Det er sådan, som vi normalt kører. En server står, sitesene ligger. Det kan være, den står ude på site A, eller B, eller C. Men grundlæggende, så har vi nogle brugere, der kan tilgå de her sites, uanset hvor de er, fra en eller anden remote desktop. Men under normale omstændigheder, så er der ingen problemer. Vi kører alting fra den her server. Men så sker der det, at der sker en fejl, og det kan jo være alle mulige typer fejl i begge ender. Men så mister vi jo forbindelsen derud, og lige pludselig kan man ikke kigge på site A længere på sit SCADA, og det er faktisk også kritisk for sikkerheden jo. Så derfor så smider vi en S2 standby server ned på de kritiske sites. Her kan man se, site A er åbenbart kritisk, og B er også. C er vi lidt ligeglade med, den kan vi godt køre uden. Så man putter altså de her S2 standby server ind på de sites, hvor man gerne vil kunne køre ø-drift isoleret. Og så, ja, det er ikke en stor overraskelse, det der sker, det er, at den står jo og venter derude, og holder øje med, om hovedserveren er i drift, om der er forbindelse imellem. Og på et eller andet tidspunkt, så sker der så den her fejl igen. Og, tada, ja, de får en alarm herude. Vi har mistet forbindelsen. Og det opdager S2 standby-serveren så herude, og så går den så i ø-mode. Så nu kan vi stadigvæk, manden herude, han kan stadig betjene, og han kan bruge den her som en lokal betjening herude. Og det er jo også en del af det her sikkerhed, som for at man kan fortsætte sin drift på sit anlæg. Hvad det så er, der er skyld i det, om det er en kines eller en bondemand med en plov, der har gravet kabler over, eller hvad ved jeg. Jeg ville hellere have, at det er bondemand, det er jo ikke med vilje, han har gjort det. Men eller om det er en hacker, der kommer ind, det er jo selvfølgelig mere træls. Men uanset hvad, så virker den ens, den her funktionalitet. Du kan simpelthen køre lokalt derude. Så. Og når forbindelsen så kommer op igen, jamen så forsvinder alarmen, og der kommer forbindelse, og den vender tilbage til standby mode igen. Og så kører vi som vi gjorde før igen. De står bare og venter, vi kører centraliseret fra hovedserveren. Så det er sådan en server, der lige kan gå ind og tage over derude. Ja, og den ligger jo herude i vores arkitektur. Og det jeg lige vil med den her slide, den lige kommer op igen nu, det er udover at vise, at det var den standby-server, vi havde her. Det er også at vise, at de her datapakker her, S2 er moduler bygget i sin kan man sige, arkitektur. Vi har mulighed for, måske vil det kræve noget udvikling. Det skal jeg ikke kan sige, hvad det er for nogle dele, der kan skilles ad nemt, men jeg har fået at vide, at jeg godt må sige, at med lidt udvikling, så kan vi sagtens distribuere S2 i mindre pakker i stedet for. Det handler ikke så meget om S2's kode, det handler mere om den her installations- og setup-mekanisme, at den skal gruppere og pakke de rigtige ting sammen, så der kan være noget udvikling i at få det lavet, men så kunne man forestille sig, at man vil lægge on-premise gatewayen et andet sted, for eksempel, måske op i DMZ. Det er der nogen, der har snakket om, der kunne være relevant. Så arkitekturen i S2, ja, den har fået den her standby-server, som hjælper rigtig godt, og vi har en fleksibilitet, der vil gøre, at vi ikke, altså inden for rimelighedens grænse, kan tilbyde
og flytte rundt med layoutet på S2, hvis man har specielle behov. Og så har vi lige til sidst her, har jeg lige 2 minutter, kan jeg se. Det bliver en hurtig en. Kommer nok til at overskride en lille smule, det beklager jeg. Men kan S2-moduler bidrage til compliance? Og der ser vi nok, at vi laver vedligehold på, det har vi altid gjort på vores maskiner, når et leje skal skiftes, eller hvad det nu måtte være, så laver vi vedligehold. Men nu kan man også begynde at snakke om det her sikkerhedsvedligehold, at man får sikret og standardiseret en metode, man arbejder efter. Og der kan S2-vedligehold faktisk gå ind og hjælpe med det. Og vi har ikke løsningen ud at køre endnu, men vi ser bare, at det vil være muligt at gøre det. For vi har også et formularsystem, hvor brugeren kan indrapportere ting i. Man kan selv oprette de her formularer. Og jeg sad faktisk lige i går og lige oprettede en her, som I kan få at se. Kontrol af fysisk sikkerhed, bare for lige at sætte tankerne i den rigtige retning. Var der låst ved ankomst? Ja, nej. Så kan man lige svare på nogle spørgsmål og trykke send. Og det virker også ud i appen. Det når jeg ikke lige at vise nu, men det vil jeg meget gerne fremvise. Ideen er jo så, at man kunne jo bruge det her til at lave alle mulige formularer, alle mulige strukturerede dataindsamlinger, som sikrer, at man kan få skabt noget kan man sige, konsistent data på, og noget dokumentation på det, man render og laver. Og det kunne man gøre ved at sætte job til at trigger nogle job. Det kan enten være efter, den kan jo køre det efter kalendertid, det vil sige, at man kan skabe et årshjul, at man mindst en gang om året skal rundt og have tjekket firmwaren på, eller hvad ved jeg. Og når de her job, de trigger, så ryger der så en formular med over til jobbet, og ham, der så står ude i marken, og han bliver bedt om, nu skal du tjekke den fysiske sikkerhed på pumpestationen. Han får også en formular, han lige skal udfylde. Og når han har gjort det, så og han kan faktisk ikke afslutte jobbet, så den hænger ved ham. Han er tvunget til det og svare på de her ting. Jamen, så ryger der noget formularbesvarelse, noget jobhistorik ned i databasen. Og på den måde, så har vi så mulighed for at lave noget statistik og noget analyse på at se, jamen, hvad er det for nogle problemer, vi har, eller hvad har vi gjort, hvor meget gør vi, hvad er det, hvor mange steder var der en dårlig hængelås på, eller hvor mange steder kom vi ud til, hvor der slet ikke var låst, da vi kom frem, eller altså, så kan vi lave noget statistik på det. Samtidig med, så kan man også få skabt den her dokumentation på, at man rent faktisk overholder de her procedurer, man laver ved at køre det her kontinuerligt. Skulle det ske, at brugeren så tænker jeg, jamen, jeg har opdaget noget. Helt af mig selv har jeg opdaget et eller andet. Så kunne man også lave nogle formularer, som brugeren så kan trække ad hoc, sige, og det kan man også i appen. Så jeg har opdaget noget. Jeg går ind i den her formular, der hedder et eller andet observation af sikkerhedsbrist, og man svarer på, hvad er det for en type sikkerhedsbrist? Jamen, det der var tale om, det var, hvad ved jeg, at der sad et ekstra stykke hardware i en NetSwitch et eller andet sted, som er ukendt, eller et eller andet, så ligesom få indrapporteret de her data også. Det vil man også kunne fra S2-appen. Så på den måde vil det her job og vedligehold kunne skabe det her jobsikkerhed, eller det her, hvad kan man kalde det, sikkerhedsvedligehold via jobs. Så det håber vi lidt, at der er nogen, der måske vil tage i brug, at det ikke kun er vedligehold af de fysiske ting, men det kan også være det her cybersecurity, man vedligeholder. Så en opsummering er, at vi har de her altså S2-relevante ting. Så har vi de 4 første, som vi har snakket om, og så er der så det her ødrift, arkitektur og sikkerhedsvedligehold. Selvfølgelig er der også de ting, som Kasper har nævnt med sokken, men det er jo sådan mere, uanset, det er jo ikke kun S2, det kunne være hvad som helst, vi overvåger der.